Hvad? Ja, træt er man også. Yeah. Jamen, mor kommer nu. Mor kommer nu. Yeah, mor kommer nu, skat. Det er forfærdeligt. Ring til FN. Yeah. Ja, skat. Jeg lover dig, mor kommer nu, putte. Ja. Ja. Ja, skat. Nå. Ja. Jamen, jeg lover det. Jamen, du kigger bedende på din far. Jeg lover det. Kommer lige så hurtigt, min mor. Ja. Nu skal du bare se, nu kommer den i kassen, ikke? Yeah, skat. Hvad, skat? Prøv lige at se lidt mere vred ud. Hvorfor tog det så lang tid? Undskyld. Vil du tage flasken?